Fra rullende diskjockey i Rungstedes gymnasiemiljø til Rom og en doktorgrad i det kristne profetbegreb. Niels Christian Witt, 32 år, den første katolik, der blev uddannet teolog ved Københavns Universitet siden reformationen, siden 1533, har naturligt nok slået sig ned i denne stad, hvor hverdagens rytmer hamrer med en næsten større inderlighed end den, der fandtes i dansemusikken i Københavns nordlige forsteder. Profeten siger det, som egentlig har været kendt, men som bare er blevet kedeligt. Profeten er simpelthen med til at give kraft og kvalitet til det, som allerede eksisterer. Niels Christian Witt underviser på Gregoriana Universitetet i Rom. Her er verdens største teologiske fakultet, og det var her, han blev doktor.